Næsten er så flad. Min næse er ikke flad. Der er et eller andet flade ved din ansigt. Flade næsetude kalder vi, når vi kalder flade næse. Det var den gang, hvor min næse rent faktisk var fladkønne, men så fik jeg en plastikoperation. Nå, okay. Den er stadig lidt flad. Kom med at følge efter mig. Hun er smuk, hende her. Fie Larsen. Jeg skulle snakke om Fie Larsen. Er det hende her? Hun er virkelig smuk. Jeg kan godt lide hendes former. Og hendes tøj. Skål! Hej, pas på! Øj, giv mig noget af det der. Lad os fejre det med en smøg. Nej. Nej, du skal ikke ryge. Det er ikke en smøg. Hvis du skal sidde og riste den inden, så er det ikke en smøg. Den var god. Sorry, bro, det men det er ikke. Inde i sofaen, så kommer jeg. Nej, der skete det mest forfærdeligt! Der skete det mest forfærdeligt! Jeg vandt ikke bilen! Det er ked af at høre, min ven. Kan vi ikke gå over til der, hvor vi skal hen, så vi ikke behøver at transportere os? Kønne, har du tatoveret en kartoffel på dit ben? Ja. Kan du lide den? Hallo, er I med, I to? Ja, jeg kommer. Au! Prøv at se, den her bil, den vandt jeg i dag. Nej, du gjorde ej. Jo, jeg gjorde. Nej, kan man ikke. Stop! Stop med at... Det var en mystery box. Jeg stopper ikke. Mystery. Nå. Den fede to sek. Au! Au! Stop! Ush! Hellig for final kill! Nå. Okay, lad os ikke smadre bilerne alt for meget. Jeg skal lige en bike her. Jeg er en del af IKEA. Får jeg så rabatter nu på møbler? Ja. Du kan få et bord, der normalt koster 30 kroner til kun 29 kroner. Det er jo faktisk noget af tilbud. Hold da kæft, mand. Okay, så hvis vi kører 1000 af dem, så har jeg sparet 1000 kroner. Ja. Sådan, vi er klar. Perfekt. Wow. Hvad er det for en sindssyg måde at køre på? Okay. Undskyld. Undskyld. Kom. Så. Okay, gå ind i min dør, der ligger her, hvor man går ind. Bip. Det her, det er min nye forretning, som jeg købte for nogle måneder siden. Og jeg har ikke været derinde siden. Velkommen. Der er jo næsten ingen maskiner, jo. Godt nok lidt tomt derinde. Jo, der er fire maskiner, og vi er fire mennesker, ikke? Så kan vi lave bare op. Den, kan du lige fylde op? Det er meget pænere, når der er fyldt op. Hallo, hvem er ham her? Det er... Hvem er han? Det er min fejdreng. Det er Jimmy. Han er flink. Han sagde lige, at jeg skulle gå væk. Ja, han sagde også. Han er lidt uforstående. Men han er lidt utilpasset. Den her lysende væg kostede, hvad var det, 800.000 eller et eller andet latterligt. Wow. Den skal den er flot. Ja. Det der rumskib ligner lidt en enis. Det er måske bare mig. Så. Okay. Og heller lige. Kan man? Og det her, det er Sonja. Ah. Er det hende fra Saxo? Yes. Jeg er kæmpe fan af... Men er det firkantet? Okay, videre. Ja. Prøv at se. Nu åbner vi den her hemmelige dør. Den er mega sej. Det er Lester. Hvad hedder den? Lester? Lester Speaks. Yes. Kom ind. Ej, hvor creepy her skal jeg noget. Det skal vi alle sammen. Det er min lille hemmelige kælder. Wow. Alle burde have en lille hemmelig kælder. Tag plads på bordet, drenge. Er der plads? Oh, yes. Tag plads. Eller for at sidde. Det kan man ikke sidde der. Jeg det er åbenbart kun mig, der kan sidde. Nej. Jeg kunne godt sidde lige før. Ja, sådan. Hvordan gør man egentlig? Altså, vi skal jo lave det der casino-heist, men hvordan gør man egentlig? Ja, det skal du gøre. Det skal du ikke gøre der. Den der. Vi skal slet ikke være her. Okay. Vi skal være her. Du skal over til det der bord der. Ja, det her bord. Nå, herovre. Men det var nogle meget behagelige stole. Ja, det var det faktisk. Ej, så fik I også lige afprøvet dem. Den der plan, den ser rigtig god ud. Ja, men den er også rigtig god. Lester snakker lige nu, så jeg kan ikke lige gøre noget. Så altså, han skal lige snakke færdig. Det er jo sådan, det er jo en hemmelig kælder, ikke? Når man en hemmelig kælder, så plejer der altså at være nogle redskaber, måske lidt piske og sådan noget. Så. Det er faktisk hvorfor kritiserer I min kælder og mit... Vi har ikke kritiseret det. Vi kritiserer IKEA. Vi siger ikke noget om dig. Vi vil gå på opdagelse i den og måske... What? Drengen, jeg har fundet en guldmine heromme bagved. Ja, men det er min guldmine. Brugt madras og gamle papkasser og... Der har været fisk i og alt muligt, kan man sige. Vi er klar. Altså, vi er faktisk klar til at starte nu. Okay. Vi skal lige passe på, når I kommer herhen. Der er en gammel mand, han vil gerne slås. Det er ved gamle mænd typisk i det her spil. Altså. What? Han slår mig ud. What? Smuk parkering. Okay, ja. Tag ham. Godt dodge. Jeg har ham. Hvem har kørt ham her ned? Ham kan man tage et billede af, men han er her ikke. Det er måske mig, der kørte ham ned. Nevermind. Hvad, skal vi så ikke bare forlade området igen? Jo. Lad os gå ud. Hej venner. Au. Hvad laver I med min bil? Det gjorde ondt. Au. Min bil. Hvad skal du fløje? Godt nok. Vi prøver lige det her igen, hvor jeg tager den rigtige mission. Godt det.
lad os prøve at tage X. No! Du skal have den der. Vi har en to-do. Vault content. Det sjoveste ved at spille GTA, det er ikke missionerne, det er at køre mellem missionerne. Ja. Det er hyggeligt. Specielt når man skal køre sådan 12 km, det er ret dejligt. Har du taget en sok på din mikrofon eller sådan? Nej, hvorfor skulle jeg det? Det er man skal tro det. Men det er sådan, du taler igennem en sok eller sådan. Nej, jeg gør... Lad nu være. Han taler igennem to sokker. Nej, men jeg... I kan... Hallo? Råb. I kan også bare lade være med at diskriminere mig på den måde. Hej. Det var meget bedre, men du må godt råbe endnu højere end det. Nej, jeg vil ikke sidde og råbe hele tiden. Det bliver jeg da træt af. Du lyder som en, der forsøger at råbe uden at råbe. Ja. Ja. Jeg tager... Jeg går højere om. Jeg fandt ham. Jeg fandt ham først. Okay. Super. Au. Stop med at grine. Jeg har fundet ham. Og hacker lige hans telefon. Hvad har han på? Nej! Vi har politi efter os. Der var nogen, han blev opdaget. Ja. Hvordan? Det ved jeg ikke, vi skal nakke ham. Dø. Op her. Hov, okay. Nej, hjælp! Det er noget parkour, jeg er ude i her. Tway! Ej, der er tre. Perfekt, smukt. Show the way, brother. This is the way. Her kan de ikke se os. Kan de? Vi kan bare ringe til Lester egentlig, det er lidt nemmere. Ja, nu er de væk. Der var tre. Vi skal til casino! Sådan! Jeg kører ikke særlig godt. Det kunne måske godt være... Måske skulle være med at køre ind i træer hele tiden. Og jeg fik lige 5.000 for at være din associate. Big money. Jeg fik 5.5. Ja, det fik jeg også, ja. Hvorfor rammer du det eneste træ på vejen? Jeg ser noget grønt. Hvorfor er der overhovedet træ på vejen, Bor? Jeg kan se jer. Pas på, ikke dræb mig! Oh. Julemand. Jeg var lige ved at dø der, jo. Nej, der var en pæl i vejen, eller en eller andet. Ja, der var en receptionist i vejen. Ja, han døde. Vi skal finde en... hvad hedder pengeboks, hedder det, ikke? Ja. Der står bare tre gutter derhen, der står bare klar ned i telefonen. Overhovedet ikke mistænkt, så der står en 4-4. Ja, Sanger, du skal ikke grine så højlydt, så ved man det også. Vi skal identify noget med det, der er i vaulten. Ja, altså, skal jeg gøre noget, hvor jeg nu er, hvor jeg kigger på vaulten? Kan jeg ikke huske. Jeg har identified cash, vil jeg bare lige sige. Ah, okay. Det er nice. Vi skal bare lige se, om der var penge i den der vaulten, inden vi gik i gang. Det er måske en god idé. Der var faktisk ikke særlig mange penge, jeg lige pointerede. Kæft, vi hygger jer, dreng. Ja, vi står bare på vores telefoner. Hvorfor har du ikke nogen gæster herinde? Jeg er faktisk fra Italien. Der sagde han det, endelig. Endelig kom sandheden frem. Mamma mia, kom og spis min pizza. Hvad snakker du om? Jeg er fra Italien. Perfekt. Hej allesammen. Eller, jeg kan ikke. Drenge, hvad for en vil I helst have? 1, 2 eller 3? 3. Eller 1. Jeg har taget 2. Jeg vil helst ikke toren. Den har jeg prøvet, så ved jeg ikke noget andet. Nemlig. Ej, du har jo bare prøvet det hele. Ja, jeg kunne prøve, hvorfor er det kønne overhovedet med i vores gruppe? Hallo! Ja. Jeg troede, vi skulle spille det her om lang tid, faktisk. For jeg troede, vi skulle gøre det andet færdigt først. Jeg stemmer på... Jeg stemmer på aggressive. Okay, den tager jeg også. Så er det aggressiv. Okay, men kan jeg få lov til at klæde mig ud? Kan vi kigge den italiener der? Du må godt klæde dig ud alligevel, Værsinger. Det er fint. Jeg er italiener. Nu er det hele på plads, så nu kan vi begynde at lave nogle generelle prep-missioner. Og den første, vi skal lave, den hedder... Kan gøre det? Den hedder en... Kønne. Patrol Roots. Pas nu på, Kønne. Jamen, jeg fik lige bullseye. Det gør ikke det. Au, Kønne! Undskyld. Nå, tror du ind foran. Jeg går ud. Der er mange mennesker, vi skal dræbe. Ja, I er der nu. Vi er der ikke nu. Der er en i din bil, Værsinger. Oh my god, hvad tror der er i din bil? Hvad laver du? Hvad laver du? Der var ild i bilen. Nu brænder jeg. Nu døde jeg, fordi du kørte ind i mig med din brændende bil. Jamen, der var ild i bilen. Ja, det ved jeg. Og så gik der ild i mig, og så døde jeg. Det var da ikke med vilje. Ej, det er jo lidt. Du har fået en nummerplade. 06AJB. Et eller andet. Den skal I finde. Okay. Fik vi det på en sms? Jeg fik den, ja. 06. Politiet er efter os, vi skal skynde os. Okay. Jeg har fundet den. Godt. Den er. Ned efter, jeg holder politiet væk. Vi skal åbne trunken. Jeg er i gang. Så skal vi have et billede af det her. Åh, okay, det var ikke den her. Okay. Godt, send til Lester. Den næste prep-mission, det er en, der hedder Duggan Shipments. Yes.
Hvorfor slår ham der mig bare lige pludselig? Jeg har ham bare, don't worry. Han lever vores allesammens drømme, Kova. Det er, hvad han gør. Kova, du kan ikke selv køre i den der bil, så jeg ringer lige til min mekaniker, som kommer med den ultimativt fedeste bil. Som ikke er den fedeste, men den er fed, fordi jeg kan godt lide den. Vi skal rundt og smadre ting på mappet. Okay, det er klart det nemt. Ja, det er det, jeg tænker. Det er lidt nemmere, det her. Ah, okay. Men, altså, hvis vi ikke smadrer alle sammen, så sker der ikke noget. Men jo flere vi smadrer, jo dårligere sådan armor har fjender. Ja, i godt, så vi skal bare smadre så mange som muligt. Nu har jeg helikopteren, så kan vi forhåbentlig skynde os lidt. Yes. Altså, det er ikke engang alle sammen, der er både. Nej. Det her, det er en bil eller en art, ligner det. Ej, hvor rammer den dårligt. Det var da vanvittigt. Ram nu. Sådan. En. Åh, hvilken skal jeg tage? Hvilken skal jeg tage? Sådan der. Ja, den er... Den rammer lidt bedre, den her. End helikopteren, tror jeg. Jeg fik lige ødelagt en, dreng. Jeg har også været med. Veldig nice. Så er vi alle sammen med. Altså, jeg har ikke gjort noget, vel? Men jamen, jeg er med ud at flyve. Du må gerne flyve, hvis du vil. Nej. Okay. Nu går det lige så godt. Ja. Men kan du jeg fik komme? En til, jeg flyver over til den næste nu. Ja, jeg kan godt komme op. Og den ene. Og den. Det var den der, tror jeg. Ah, det var den. Okay. Vi mangler. Det er ret svært at spise snacks og køre motorvejen samtidig, vil jeg bare lige sige. Ja. Det eneste, jeg har hørt fra dig, det er, at du kører på motorvejen. Ja, men det fungerer jo. Oh shit, der er i min bil! Stop! Igen? Hvordan er det i min bil? Goddammit, mand! Hvad er der med min hvordan bil? Hvordan kan du have smadret din bil så meget allerede? Jeg det ved det ikke, mand. Jeg har bare en crazy god bil. Der var jeg fik så den sidste. Nice! Sådan. Vi går lige hurtigt ned, Kova. Going down, down. For hurtigt, måske. Down. Du er nødt til at ringe til forsikringen igen. Jeg tror, det er også kønne bliver nødt til sådan. Nej. Ja, jeg skal også ringe til en bil her. En høreapparat på det, jeg kødte, han sagde. Oh my god, det kostede mig 20.000, det der. Skal vi så hen? Hen til den gule, til Rockford. Og der. Okay, vi skal ikke ret langt. Hvad er det der flyver deroppe i luften? Jeg er en fidget spinner. Nå, okay, det er kønne. Godt, kom. This way. Welcome to Rockford Plaza. Det er ham fra... Det er ham. Hvad er det, han hedder? Mand, fra Casino, der blev hvad var det nu, han hed? Charlie? Hvad hedder han? Vincent! Vincent, det er rigtigt. Ja, Vincent, ja. Det er rigtigt. Det er Van Gogh. Ej! Gjorde han ikke også det i de der Casino-missioner? Eller var det ikke ham? Nej. Det er sødt for Vincent, mand. Hvorfor skal vi ikke gøre hans arbejde i sådan dårlige ting? Han har lige fået smadret sin kineske. Get in! No time to explain, Kova. Vi skal efter ham. Jeg er på vej, men du kørte ligesom den anden vej. Vi skal nakke ham der. Recover the... Okay, skyd ham. Dø. Han er død. Okay, vel nice. Så skal vi have den der. Godt, jeg tager bilen. Åh, den drejer sindssygt dårligt, den her bil. Hvorfor tror du, han blev ramt Vincent? Det var fordi, han ikke kunne køre sådan af. Det var ikke... den drejer dårligt. I skal ikke smadre den klask. Chief of these days. Det ser meget flot ud. Bum. Ja, ikke også? Det ser så rigtig fancy, det her. Ja, ikke også. Ikke også. Going down. What? Okay, vi skal ikke ødelægge bussen. Wow, det ser ud til at gøre ondt på dig, det der. Vi skal ikke ødelægge den, vi skal bare hijack den. Okay. Så jeg spærrer lige vejen med min helikopter. Ja. Og så kommer den herhen. Tror I chaufføren har Jack? Det går da. Hej venner! Sådan, boy. Jeg er derude. Vi skal køre 5 km i den her. Vi skal bakke hele vejen, Dingo. Hvor, der er en, der sidder og sover, eller også er han død. Han er død. Han sover. Nej, det er ikke mig, der har skudt ham. Han sover. Han ligger bare og sover. Han er træt en lang køretur. Nej, det er bare fordi, jeg kører så stille og roligt. Der kører igen den der. Der er ikke nogen, i den der bum der alligevel. Ikke skyd for helvede. Det var stille bum. Vi må ikke heller mere dem. Vi er normale prison guards, okay? Vi kommer her stille og roligt. Au. Det er så bare teleportet. Mig først. Mig nummer to. Mig først. Hallo, hvem er det, der løber foran mig? Kova, kom tilbage. Sådan der. Find lige jeres stille våben frem, in case vi skal bruge det. Jeg har luk døren. Jeg har ham. Han er død. What? Skulle du bare ikke...
What? Det er ikke skudsikker glas, det her, åbenbart. Godt, så skal vi finde en nøgle på ham. Jeg er ved at søge ham. Jeg fik det. Skide godt. Det her er one way only, men vi, altså ifølge pilen, kan vi komme ud igen? Yes. Det kan vi godt. Ses, suckers. Ses. Nu. Åh, det var den her vej. Hvad er det, du kan skyde? Okay. Jeg glemte lige, at vi skal den her vej. Sidste prep-mission, det er noget med noget, en motor, hvad hedder sådan en boremaskine. Det er noget med en boremaskine. Ja. Put alle line ned i et hul. Der var en der. Så kommer jeg med cementvognen her. Tror jeg. Jeg fik en af de der ting der. Hvor er... Kom nu. Jeg tager mig politiet, dreng. Det her, det kommer jeg til at ende galt. Ikke skyde for meget. Helikopteren ryger. Det er, okay, det er de civile. Det er de civile. Vi er inde, eller vi ikke ind? Jeg er inde. I kører bare. I kører bare. Jeg er overfor mig på holdet. I kører bare heroppe fra mig på holdet. Den er ikke så hurtig, den her. Det er et spørgsmål tid, før motoren går ud i den her. Vent, vi glemte jo en power drill. Nej, jeg har. Vi fik en. Der er to. Vi skal have to. Vi har to. Jamen, der, jeg har ikke nogen. Nå, okay. Jeg har den anden. Jeg har den. Dernede ved politiet, eller hvad? Jeg har den anden. Det kønne. Har jeg en, eller har vi en? Jeg har en. Jeg sender en nødsilavel ud. Kønne, så kan du finde os. Jeg skal lige lose the cops her. Nå, vi er blevet væk. Jeg er væk fra cops. Har du mistet cops? Ja. Godt, så henter jeg dig lige. Hvad mener du? Sucker. Vi har ikke mistet cops. Det går voldhurtigt. Jeg kører... Der er fart på her. Nej, der er fandme ikke fart på. Det er der. Sorry, jeg bander, mand. Dårlig stil. Du kører en bulldozer, der er ikke fart på. Prøv se, hvor hurtigt det går. Kønne, kom ind i den her. Du kan, men du kan også dø af det. Det var flot. Jeg ramte skidt. Jeg kan lige fortælle jer, Dingo, at der er faktisk cirka 3 prep-missioner mere. Nej, 6. Men ikke, det var ikke generelle prep-missioner, der var. Ah, det er rigtigt. Det er rigtigt. Kom ud, vi skal slås. Okay, skal vi lige gå videre, så? Er I udenfor? Er I ude? Mission, der hedder Security Pass. Kønne, kan du fortælle lidt om, hvad det er? Jeg har lidt glemt det. Men jeg vælge mellem gode ting. Ja, det er fordi, det er noget med, at der er nogle døre og sådan ting, som man... der er level 1 og level 2, og hvis du tager level 2, så skal vi klare lidt mere ved prep, men så er der flere sådan døre, vi kan komme igennem, uden at skal til at hacke dem ved selve hejstet. Ja, goddag du. Vi kommer fra politiet. Vi skal lige låne den der rustvogn der. Han lyver. Navn er Lars. Det er løgn, det han siger. Vi kommer slet ikke fra politiet. Sådan der. Den tager vi bare lige. Vel, nice. Hop ind, Koba. Hop ind bagi. Er der plads til 2 derinde? Det er noget meget rødt. Ja, men jeg kan godt lige mærke til det. Jeg så det lige fra. Coral stammer af... Og din bæk. Det er selvfølgelig heldigt. Ordet kadaver. Ah, okay. Skide godt. Kadaver. Og corona. Kadaver. Som er en øl. Og en virus. Corona, det betyder faktisk... krone. Omkransens krone. Det er rigtigt. Og det, jeg sagde med kadaver, det er jo et løgn. Det kunne jeg bare regne ud. Men det lyder stadig sjovt. Kadaver. Jeg ved ikke, hvorfor det er coroner. Kadaver. Jeg ved heller ikke, om det er rigtigt, det med corona. Men det er en hjelm. Ja. Og det er også... Man plejer også med sol, fordi det er sådan når du... Jeg er helt nede på jorden. Sagde, vi skulle gå direkte ind ad fordøren, sagde han. Ja, okay, det var ikke det, jeg mente. Nå, okay. Det er fældig, jeg har aldrig forstået. Wow! Okay. Fuck, man, så skal vi til fest! Så er der en skærm, var vi alle sammen mere. Vi skal ind og danse langsje. På min skærm så vi alle sammen ens ud og have blot hår. Nå, okay. Ikke noget med pistoler, dreng. Ikke noget. Vi skal finde livet. Ja, vi må ikke være i deres cones of vision alt for lang tid. Okay. Jeg går herind. Jeg går herind. Jeg har fundet et lig. Er det der lig? Der ligger også en død mand ved siden af. I spy with my little eye something. Det er ikke den her. Er der nogen, der har fundet nogle lig indtil videre? Ja, der er to lig herinde også. Tror du, de to lig sig en lur? Ja. I fandt vedkommende. Jeg har fundet ham. Søg ham. Pille ham en... Jeg er i gang.
kønne. Ej, hvad står jeg og laver med Line, mand? Jeg giver ham bare hjerte-lunge-massage. Hvad har I lavet med ham her herinde? Jeg står lige og fortæller jokes til ham her gutten. Hvad har I lavet med Line herinde? Hvorfor har han med at besvime? Jamen han var allerede besvimet, da jeg gik derind. Det var fordi, han så en død person jo. Det er jo skræmmende. Ja. Vi venter bare på... Jeg synes, karaktererne, NPC'erne herinde i spillet, burde dømme en af det, efter hvilket tøj man har på. Ja. Sådan, det var det. Endnu en vellykket mission. Vildt nice. Kønne, siger du, der er mere prep work nu, eller hvad? Altså, der er stadig 6 mere. Nej, det mener du ikke. Jo. Okay, men det kan vi ikke nå, fordi jeg er mere besvim af... Jeg prøver lige at drifte i min bedevogn. Ja, men jeg ser rødt. Jeg får jer til at style. Ej, og nu lyner det. Det er uhyggeligt. Åh, oh, nej. Vi har lige været inde og pille ved lige, men at det lyner. Ja. Skal vi slutte den her? Ja. Så vil vi gerne bede jer om os. Wow. Det var simpelthen en masse forberedende arbejde til vores episke missioner, som kommer, når vi skal lave casino-heistet. Lige nu vil vi sige tusind tak, fordi I så med på den her video. Håber, I kunne lide den. Hvis I gerne vil se mere GTA i fremtiden, så smid like på videoen, og ellers må I have en fantastisk dag. Håber, vi ses i næste video. Gør det, Kenneth. Gør det. Hej! Gør det, Kenneth. Og det vil kun på mig. Okay. Ja, jeg er råbigt skilt. Det er godt. Hej! Det er jo mænd, der slås på gaden. Det er normalt. Prøv at tænke, hvis man så det her i virkeligheden. Hvad med noget af en happening? Happening? Det er en flashmob. Det var Mads, der gjorde det. Nå ja. Der er ild i mig! Okay, der er ikke ild i mig. Ej, nu, der er også ild i os andre, mand. Lad være med at tro, at alt handler om dig. Jeg tror lige i det øjeblik, hvor der er ild i mig, så fokuserer jeg altså bare mest af alt på, at der er ild i mig. Det er noget mærkeligt. Og jeg vil heller ikke klandre dig på, at du fokuserede på dig, ikke rigtig dig. True that.